Jeg tror, at stand-upperne kommer til at mangle rigtig meget på fysikken. Jeg ville da have det fremragende med at skulle op i dyst mod en af de fire. Stand-up-holdet, de er kommet med på et wildcard. Når så håndboldholdet undertipper os. Jeg tror, de tilter, når de opdager, at der ikke er en bold, de kan hoppe rundt efter. Hvis de havde været så gode, så havde de jo nok ikke været på Fort Boyard, så havde de jo nok blevet solgt til udlandet, ikke? I aften kæmper håndboldspillerne mod komikerne. Velkommen til Fangerne på Fortet. Turneringen fortsætter. Og konkurrencen er benhård, for deltagerne har kun én chance for at gå videre i turneringen. Og det drejer sig om demme her. Nøglerne. Og lad os se, hvem der vinder den første duel. Hun tænker jo nok, han er jo en fadelstrikkende komiker. Ham kan jeg nok kravle fra. Det er bare fantastisk at se, hvordan han bare som en gazellemand bare fiser forbi hende. Jeg bliver lidt bitter over at tabe den her duel. Ja, man. Vi fik ikke helt den drømmestart, vi havde håbet på. In your face! Du ligner Carlson på taget. Ja, jeg er sgu meget glad for, at jeg har fået en ekstra kugle her, fordi jeg tror godt, jeg kan bruge en. Der er 2 hold tilbage. Men kun én semifinaleplads at kæmpe om. Og den her gang er fløjlshandskerne smidt i ringen. Ja, så står Fødeamin igen der. Danmarks ondeste bibliotekar, Torben Chris, bliver godt rystet. Det ser godt ud, Chris. Er du ved at være der? Mens håndboldkæmpen Henrik Mølgaard og den syngende komiker Amin Jensen tager en knap så kærlig duet. Du skubber for helvede, din idiot! Og hvorfor hiver landsholdsheldinden Josefine Touré boldene ud af nettet? Boldbæten Louise Svallastok må slås mod frygten. Fy for helvede, kollega. Og morgenhyrden Jakob Wilson skal stå tidligt op for at følge med. Slankespecialisten Henrik Buhn taber næppe flere kilo på den her disciplin. Må satme ikke smække det. Men måske gør Louise Svallastoks kæreste Bo Spillerberg. Han får i hvert fald pulsen op. Der er ingen nåde, og for de her 2 hold handler det kun om at vinde. Velkommen til Fort Boyard. Tillykke med den første nøgle. Tak. Godt gået. Rimelig overlegen fra start. Ja, det var tak. Og måske også en lille smule overraskende, ikke? Fordi Josefine, vi troede jo med en håndboldspiller og de der kræfter. Hvad skete der? Jeg tror, det kom lidt bag på os, den hurtige start, så vi kom bagefter fra start, og så var der ikke noget at gøre. Så I ikke vent til fart, eller? Nej, ikke rigtigt. Hvis der ikke står en dommer og fløjt, så kan vi bare se, hvornår noget går i gang. Altså, det virker ikke. Ja. Vi er slet ikke bange for at bruge usportslige metoder. Vi er helt kolde. I tror på det stadig? Ja. Jeg tror du godt nok, I får Det ser et. bare ikke sådan ud. Torben, hvad er det sjoveste, du kan sige om håndbold? Det ved jeg sgu ikke. Jeg har aldrig set håndbold. Hvis man har fulgt med i håndbold de sidste 10 år, så ved man, at håndboldspillere de kan kun noget, hvis der står en lille bleg mand med briller på sidelinjen og hopper op og ned. Og de har ikke Ulrik Wilbæk med, så jeg er meget fortrøstningsfuld. Hvad med fysikken? Det er jo et håndboldhold, de siger jo selv, de er i superform. Jamen, det er alligevel ret ens, ikke, den form, de har, hvor vi har sådan forskellige former. Vi ser, om de kan kyse os mentalt. På den anden side er vi jo nok lidt vant til, at de råber lidt af os på tilskuerpladserne, så sådan tror jeg også, vi vil opfatte de der 4 gagepoder. Nu skal jeg høre her. Fangerne på Fortet er en konkurrence, hvor I kæmper om at gå videre i turneringen. Reglerne de er helt enkle. For vinderholdet er det hold, der får samlet mest guld i skatkammeret. Ja, og for at få adgang til skatkammeret og guldet, så skal I have 7 nøgler. 6 millioner. I skal så kun have 6. I skal have 7. Men I får de resterende nøgler ved at klare Fortets udfordringer. Og selvfølgelig, som I lige har set, slå hinanden i dueller. I har 1 nøgle. I kan fordoble jeres antal, hvis I kommer med mig. Henrik, det er jo almindeligt kendt, at du i Comedy-kuren lige har smidt en masse kilo. Ja. Så du er vant til at arbejde med vægt. Og herinde, der får du brug for at kunne flytte rundt med kiloerne. For der står et batteri, og på det batteri, der er noget værktøj. Det skal du bruge til at åbne de forhindringer, du møder på vejen. Okay. Så værsgo. Held og lykke. Det er sådan en nem en. Skal vi se den kreative? Afsted. Overblik, så vi banker på døren. Så bare hurtigt ned, fat i det.
Løb! Løb! Fremad! Tiden går. Han er i gang. Ja. Det er... Du skal bruge værktøjet, der hænger noget værktøj foran. Ja. Super. Plus og minus, så åbner døren. Kom hurtigt! Han har styr på det. Det er godt, det der. Godt, Henrik. Og der sidder der på, det vi bare aldrig fået ved. Alle mulige forskellige værktøjer. Det kører for. Han har styr på det. Ja. Hvordan helvede, drenge! Skal altså have meget mere fart på. Du skal have meget mere fart på. Det er nogen, han aldrig. Hvis han gør, så er det for nemt. Meget mere fart på, Henrik. Meget mere fart på. Hurtigt. Kom så. Tiden går. Ja, det er rigtigt. Hurtigt. Op i tempo. Bare løb. Du skal hurtigt igennem. Han skal jo ikke gå så langsomt med det der batteri. Han skal jo forestille sig, at han kommer ind, og så skal han være fokuseret fra starten, og så skal han behandle det, som om han er ved at tømme en legetøjsforretning. Eller en chokoladebutik. Hvis dørene åbner ud af, så træk så lidt tilbage, ikke også? Og husk, du skal samme vej tilbage. Lad være at smække dørene. Du må satme ikke smække dørene. Ja, men den er sat nede med tung. Så kan jeg ikke være der selv. Så begynder der altså at gå panik. Nej, manden er jo ikke vant til Sådan. Lad døren være åben. Sådan. Hvad siger tiden? Du kan starte med 8. Du skal satme bare skynde dig. Kom så, bro. Ja. Lige om lidt skal du der er ikke særlig meget tid tilbage. Jeg håber, det er dør låst. Sådan. Fuck, jeg kom lige ind til den. Ja, det var synd. Det kunne også være. Du skulle have haft meget mere fart på. Ja. Jeg er selvfølgelig mega skuffet over, at jeg ikke får den første nøgle. Som I desværre kan se, så har håndboldholdet, de har stået deroppe og kigget på jer og griner lidt fjollet. Og nu får de jo muligheden for at udligne, så værsgo, Camilla. Tak for det. Kom herover til mig. Fordi herinde, der har I brug for en, som har hurtighed, styrke og i den grad også udholdenhed. Armkræfter, det er også et must, men det går jeg ud fra som håndboldspiller, at det har I, eller hvad? Det er i hvert fald skidt, hvis vi ikke havde. Ja, ikke? Hvor vigtigt er det med gode armbøfferbrug? Jamen, det betyder meget. Altså, selvfølgelig, der er både skudafvikling, men altså, lige så vel er der også forsvaret, ikke? Så det er noget, vi bruger meget. Prøv at høre, det finder vi nemlig ud af, fordi det er din tur. Yes. Og så. Er du klar, Bo? Yes. Værsgo! Og så. Jeg har engang haft en dukke, der kunne det der. Hallo, Bo, du har styr på det, ikke? Rigtig fint. Husk, du kan... Man kan tage en Du kan tage en pause undervejs på et tidspunkt. på den skærm. Så kommer der en piedestal, du kan hoppe op, eller hoppe ned på. Rigtig slip, men du kan tage en pause på den. Kom så, du er der næste. Vi kan kun kaste de arme. Igen! Forfra, Bo! Forfra! Nej, kom igen. Ind igen. Afsted! Nu rytme! Masser af tid! En gang til, Bo! Jamen, han kæmper jo helt vildt. Kom så! Kom så, Bo! Der er nok blevet spist lidt for meget Nutella der. Han er færdig. Ja, han er færdig. Det er spild af tid, faktisk. Men Skift ham ud. Du når det ikke alligevel, Bo. Ja, kom ud, Bo. Kom ud! Fy for helvede. Hvad siger du?
Ja, det sagde jeg ikke. Det sagde du så heldigvis selv, men der er der masser af tid på. Ja, men altså, kræfterne er jo... Ja, altså jeg ved så heldigvis, at det går bedre med de der armmuskler, når du er på banen. Ja, det er ikke helt det samme, desværre. Det er ikke helt det samme. Der er ingen nøgler, pas på tid, men vi skal videre. Følg efter. Nogle af de ting, som fortet kræver, det er jo koordination, smidighed og i den grad humor. Og nu gik det jo ikke så godt for dig før, må vi sige. Nej. Men nu skal du faktisk en tur i karusellen. Du får muligheden for at vinde en nøgle til holdet, så... Igen? Ja, Henrik. Godt været, Henrik. Så smid det. Er du klar? Ja, jeg er klar. Så skal værsgo. Kom så. Overblik. Sådan. Det er fint. Rolig bevægelse, det er dejligt. Ja. Du skal kigge til venstre, Henrik. Ja. Kig til venstre. I skal bare fortælle mig, hvordan det går med... Sådan, der kommer en under. Du må ikke gå rundt, så når du det ikke. Du skal blive. Jamen Amin, prøv at, jeg har fattet det, men det kan man bare ikke, det her. Det virker som om, at det er mere svingdøren, der har initiativet, end det er Henrik Brun, der har initiativet. Du skal bukke dig eller hoppe. Du skal helt ned til jorden. Du bukker dig. Ned. Du skal bukke dig for den der. Du skal bukke dig, når du slår dig nu. Sådan. Ind igen. Sådan. Kæft, der er lang tid, mand. Hvad fanden er det for nogle børneøvelser? Kom så, Bruno. Det ser fint ud. Det ser godt ud. Sådan. Hvad siger tiden? Den er... Du når det. God tid. Kom så. Du skal bare fart på. Jeg synes, Henrik klarede den ualmindelig ringe. Altså, jeg tror kun en enkelt gang, der tror jeg, han formår at blive stående og få skruet på dem der. Det er godt, Bruno. Vi slår det, Bruno. Det er godt. Kom så duk dig der. nu. Det er godt. Godt lavet. Sådan. Godt gået, Henrik Brun. Hold kæft, hvor er det nemt, altså. Yes. Det var super godt gået. Og pas på to. Hvor mange nøgler har holdet? Okay, lad os komme afsted. Ja, sig! Der er kun én ting at sige om den næste duel. Det er, den kræver råstyrke, og jeg skal have holdenes stærkeste mænd. Amin. Og Bo, det bliver ikke dig, for du har lige bevist, det ikke var dig, så det er selvfølgelig dig, Henrik. Ikke? Nøglen, den befinder sig herinde i boksen. Måden, at holdene får den ud på, det er ved en kode her til låsen. Den skal I to finde til dem. Når I har fundet den, så skal I råbe den ud til jeres hold. Der er et ræb derinde, I skal hive op. På ræbet er der nogle små flag. Der står koden. I skal ind her begge to. Værsgo. Amin Jensen er stand-uppernes svageste kort, fordi han ligner en, der er kommet med på badeferie. I sådan en dyst så har Amin jo bare alt at vinde, og ikke noget at tabe. Altså, det er jo bare en sportsmand, han skal op mod os, som har hånet ham. Og værsgo! Han skubber. Den gik egentlig fint nok første gang. Jeg tror ikke, han gjorde det med vilje, men jeg er lidt i tvivl. Så anden gang, så blev han direkte modbydelig. Du skubber for helvede, din idiot. Der kan jeg mærke, der kom den gamle Albert Lund op, og jeg har lyst til at nikke om en skalle eller knalde ham ind på låget. Idiot. Kom så, Henrik! Det er godt, Amin! Det er rigtig godt! Kom så, Amin! Kom så, det der! Kom så, det sidste! Han kan kun! Kom så! Hvad siger du, Amin? 31-24! 31-24! 31! Kom så! 31-24! 31-21! 31-24! 26-73! 31-24! Ja, vi har det! Ja! Sådan!
Ja! Han vippede mig pinden 2 gange, mand! Sådan! Jeg er rigtig ked af at tabe en duel til Amin Jensen. Sådan der, mand. Yes! Yes! Sikke en duel. Ja. Super godt gået af begge holdene. Der var selvfølgelig kun en, der kunne få nøglen. Amin Jensen! Det var Amin Jensen dengang. Det er jo bare ærgerligt, at vi er oppe imod en modstander, der har lidt mere vægt. Prøv at, drenge, I skal slet ikke blive for kæphøje, fordi I ved slet ikke, hvad der venter jer. Nu må der snart komme en duel, der måske ligger lidt mere til os. De er altså blevet slået 2 gange af et komikerhold, ikke? De kan slet ikke have det. De kan ikke engang smile. Kæft, det er dejligt. Hold kæft, hvor er det latterligt. Herinde, der er der en masse net, men der er ikke noget mål. Der er en masse at kaste med, men der er ikke nogen bolde. Hvem kommer ind fra fløjen? Det gør du, Josefine. Ja. Det gør du. Det er din tur. Ja. Er du klar, Josefine? Ja. Værsgo. Tak. Vi er enige om, at jeg bare skal have de der kasser væk, ikke? Kast den væk! Ja. Når hun kommer ned, så ligger der en lille kiste, og der er der en seddel. På den står der, hvor nøglen er på vej hen. Der skal hun finde et navn. Booty time, booty time. Det er en meget god vinkel, det vi tager der. Læs, hvad navnene hedder, og prøv at have et lille overblik. Ja. Caracas, Venezuela. Jeg oplever det faktisk som en rigtig fed opgave. Jeg synes, der er god kommunikation mellem mig og mit team. Nøglen er på vej til Barcelona. Den har vi ikke set. Nej, det ved du jo i virkeligheden ikke. Der! Den der! Ja. Kan sækken ud? Sydney. Den har haft ude. Der! Foran dig, der! Chicago, der har jeg taget den ud. Vi har ikke set den. Nej, det har jeg heller ikke. Mexico City. Godt, Josef, fortsætte! Jamen, har jeg en god tid, eller hvad? Ja. Nogenlunde. Den er der. Chicago. Chicago. Ligger der. Så skal Ja. også have hurtigt. Du skal ud. Du skal komme ud. Se, hun bliver låst inde, så. Prøv at tage den med. Der var nøglen, kraftedeme. På tiden. Ud. Ja. Hun skal ud hurtigt. Det er så bittert at høre lyden af den her nøgle, og samtidig høre sine holdkammerater stå og sige, du skal ud, du skal ud. Hurtigt. Ud. Den skal vi klippe. Den skal vi klippe. Hun kan ikke komme ud. Den kalder ud. Ej! Jeg kunne høre den. Jeg tror, den røg Kom på her, gulvet Josefine. før. Hvad? Nåede du overhovedet se nøglen? Jeg kunne høre den. Den røg på gulvet. Hvor var det tæt på? Godt kæmpet. Ingen nøgler. Pas på tid, men vi skal videre. Jeg tror, håndboldholdet de bare skammer sig over at være bagud, mand. Lige nu så frygter de et æg. Det er jeg helt sikker på. Amin, hvordan har din puls? Er den kommet ned? Ja, den er kommet ned under... Ja. Under hvad? Under makspuls. Har du i øvrigt kæledyr? Ja. Har du kæledyr? Ja. Hvad har du? Jeg har en lille vesti. Du kunne ikke tænke dig også at få en stor kat med hjem? Eller Jo. i hvert fald at komme ind og hilse på en stor kat. Fordi det skal du faktisk nu. Og modsat før, hvor pulsen kom helt op, så skal du have pulsen helt i ro. Okay. Så du skal tage den pisk, der står der. Nej. Der er en krog på. Så skal du gå ind i det bur, og så skal du fiske nøglen frem. Den ligger op på buret. Jeg troede jo, at han tog pis på mig, da han sagde, at jeg skulle ind til tieren. Ja, så starter vi nu. Så Amin, kom op ad trappen. Det er der, hvor den skal fiskes rundt om. Jeg troede, du tog pis på mig. Jeg tager ikke pis på dig. Det handler om i den her udfordring, det er jo at være god til at fiske, og ikke være bange for tigere. 1, 2, 3. Afsted! Okay.
Ej. Du har et forsøg mere. Du har et forsøg mere. Kom så. Du tager jo ikke tid. Nej, det forstår jeg godt, men Stille og roligt. Jeg bliver ved at få fat i den krog. ja, men ikke blive sur. Bare af mit sidste forsøg, og så er det ud. Det er sådan kigge på tiden. Ja, så er det ud, Amin. Så er det ud. Amin, ud! Vigtigt. Ja. Sådan er det. Det er det med pulsen. Passepartout, hvor mange nøgler har holdet? Vi har 3. Det gjorde han også. Afsted. Nå, men ikke. Undskyld. Herinde, der skal I bruge en pige, der har hurtighed, der har overblik, og en, der kan skubbe lidt ting. Plejer at gå meget godt for dig, Louise, i Kolding. Så det er din tur. Den her, den må du tage med dig. Kom så. Er du klar? Kom så, Svala. Værsgo! Jeg vælter jo hen over dørtrinnet, inden vi overhovedet går i gang. Og så tænker jeg bare, nej, det gør jeg bare så tit. Jeg er lidt klodset. Hvor fanden kommer jeg rundt? Du skal ind igennem den der. Du skal ind igennem røret for at komme rundt. Det er derfor, det er vigtigt, du får 2 med. Altså, adrenalinen, den kører bare herop, altså. Og der tænker jeg ligesom, rolig, Louise, dit spændingsniveau skal lige lidt ned. Få 2 med, Louise, hvis du kan. Så mange plader, du kan få. Det er vigtigt. Tilbage samme vej med pladerne. Sådan, Svala. Kom så. Godt. Alle 3. Kom så. Afsted med dem. Fuld knald. Fuld knald på. Godt, Louise. En gang til. Hold ikke styr på tiden. God tid afsted. Er den allerede ude? Stærkt, Svala. Tag den med ud. Endelig. Nu er vi i gang. Super godt gået, Louise. Ja, prøv det gik så godt, så alt tøjet er der. Der blev virkelig kæmpet jo. Foræring var det. Min vurdering af den der, det er en af de rum, man bliver sat ind i, når man bare skal have en nøgle. Ved du hvad, jeg tror aldrig, vi har set sådan en god præstation i den der før. Rigtig godt gået. Og lad os lige gøre status over, hvad stillingen er lige nu. Det er jo sådan, I har 3 nøgler. Yes. Hvilket er rimeligt. Godt. I har kun 1 nøgle, og det er ikke helt så godt. Hvad med jer 2 store, stærke fyre? I har tabt 2 fysiske dueller. Det har også været mod fysiske pragteksemplarer. Så vi har haft det svært. Langturschauffør. Hvad vil I gøre? Jamen, vi har jo sendt Louise afsted nu, hvor det er hende, der fik en nøgle før, så vi tror på, hun klarer den igen. Så er det hende, der skal redde jer alle sammen, eller hvad? Lige nu er det i hvert fald. Nøglen, den ligger her i boksen. Det er Louise eller Jakob, der skal skaffe jer koden til den. De skal ud og kravle på ydersiden af fortet på en lille kant hen til et vindue. Der ligger en cylinder. Den skal de have med tilbage. I den ligger der en kode, som de vil råbe til jer. Jeg vil have det rigtig dårligt med at tabe til en pige. Shit, hvor langt. Jeg har vildt meget højdeskræk, og jeg får super meget ondt i maven, bare jeg skal stå og kigge op fra 2-3 meters højde. Er I klar? Værsgo! Så kører det. Kom så. Nej, hun er bange. Det er rigtig grænseoverskridende at klatre på den mur. Hun kan ikke nå derover. Ej, hvor er det håbløst, altså. Kom så, Svala. Er nogen foran? Jeg er meget overrasket at se, at Louise hun rent faktisk er foran mig. Kom så.
Kæft, hvor er det sejt. Så er det med. Kom så med. Kom så. Den er lige den der. Han er lige. Godt, Wilson. Kom så. Kom. Yes. Fuck up. Ja, læg klavn ikke. Fucking væk med. Kom så, Wilson. Jeg har sådan, at jeg er ved at miste min kontrol hele tiden. Det er godt. Louise, du er så sej. Det var bare ærgerligt, hun skal op mod en dreng. Det er rigtig dejligt at vinde over en pige. Det var jeg rigtig glad for, at jeg kunne. Jeg er vildt skuffet over, at jeg ikke får nøglen, fordi at, jeg havde virkelig presset mig selv for at få den. Der er ingen tvivl om, at det er dagens højdepunkt med hensyn til at være sej. Bo, må jeg høre, hvordan klarede Louise det? Fantastisk. Altså, hun er højdeskræk, og i og med, at hun klarer det der så tæt på, det er jo flot. Nu er det jo bare dømt tude i fjæs. En ekstra nøgle til de sjove. Yes. Ekstra nøgle til de sjove. Min brystvorter er blevet stive nu. Vi er sindssygt dårlige taber på håndboldholdet. Nej, det er jo ikke så godt, hva'? Det her, det er et vågestykke, hvor præmien, det er 2 nøgler. De 2 nøgler, de er her i boksen. Og som vi kan se, så står Torben deroppe. Og hele holdet er med. Jeres job, det bliver, at I skal hive i det ræb deroppe og få Torben i sving. Så skal han op og hive fat i bolden. Og når han har hivet fat i bolden, så udløser det talkombinationen, som I skal bruge til låsen. Og når I det inden for tiden, så er de 2 nøgler jeres. Sådan, okay. Er I klar? Ja. Ikke noget med at række konen med æggene. Altså, I skal jo tænke på, at det er jo ligesom at vippe, ikke? I skal lige vende den chair helt op med at trække den anden vej sådan. Altså, Torben Chris' ben, de ryster jo ret meget, når han sidder oppe i den der elskovsgynge der. Torben, er du klar? Ja, så klar som man nu bliver, når man hænger her. Så kom i gang. Ja, go! Nu skal vi til at gynge ham også. Der er jeg altså ved at være pænt nervøs. Amy starter. Jeg skal bare tage det Jeg tager den alene. Bare rebet. Ja. Og så lad ham bare slippe. Sådan, og... Okay, så er det bare i gang. Det var jo ligesom det flyvende tæppe, bare med Amin som motor. Kan der mere fart på? Nej, jeg skal nok få den. Bare rolig. Jeg skal nok få ham. Rolig. Ja, så står fede Amin igen der. Altså, hvor svært. Jamen, hvor er det utroligt. Det ser godt ud, Chris. Er du ved at være der? Bare se, nu jeg giver et godt råd. Hvis I skal nå de her inden for tiden, og så skal I alle 3 hive det ræb. Okay, nu. Vent. Og nu! Ja. Det kunne jeg mærke, det gav noget, det der. Vent. Og nu! Og yep, sådan. Den er taget. Hold kæft. Har du den? Hvad så? 25-34. 25-34. 34. 34. Sådan. Ja! Det er man så. Hvorfor åbner den?
25-34. 25-34. Sådan. Ja! Hvorfor åbner den ikke? Der, i siden. Ja! Sådan! Sådan der, mand! Ej, men helt ærligt, altså. Jeg havde nået den alene. Godt. Okay, det er en påstand, som vi aldrig nogensinde får bevist. I fik de 2 nøgler. Altså 6-1, det synes jeg, der ligger vi sgu meget godt i det. Der skammer jeg mig ikke over at være komiker længere. Torben, det var super godt gået. Det var modigt at stå deroppe, og det var godt gået af jer også, og jeg er ikke sikker på, at du har fået den alene. Det ser ikke for godt ud, det kan vi jo roligt sige. Vi er meget tæt på at smide håndklædet i ringen. Nu har I muligheden for at vinde 2 nøgler. De er herinde i boksen, men I skal bruge 3 nøgler for at komme derind. Bo skal nu ud og samle de 3 kurve op, der ligger ude i vandet. Når han når til den røde bøje, det er den sidste kurv, så klikker han de 2 andre kurve på det reb, der ligger nede i vandet. Det er så jeres opgave. Hiv rebet op af vandet, tag nøglerne op og åbne ind til boksen. Forstået? Bo, hvad siger du? Jeg er klar. Kampklar? Yes. Han skal forestille sig, at det her det er noget håndboldfinale af en eller anden art, fordi så kigger han vel, som han plejer. De ser ikke nok håndbold. Det er den rigtige attitude, så siger vi go! Så Bo! Det gad jeg godt, det der. Ja. Åh nej! Åh nej! Shit! Jeg tror ikke, han kan noget som helst. Afsted med dig! Jamen, han skal lige have sin... Rolig. Nu skal vi ikke have flere ulykker. Vi skal altså bare have nogle nøgler. Kom så, Bo! Kom i gang! De virker ikke specielt fokuseret på noget som helst. Super, Bo! Kom så! Barsel! Hvor tit er det lige, de skal lave noget, de ikke ved, hvad er? Nej, det er rigtigt. Og tit er det lige, vi laver noget, de kommer altid ind, og scenen er altid den samme for dem. Ja. Super! Fuld hejs! Godt, Bo, bliv ved! Super, far! Godt, Bo! Super! Bliv ved! Stærk, Bo! Godt, Bo, det er super! Skide godt, Bo! Kom så, Bo! Super! Kom så! Giv den gas! Super! Godt arbejde! Er I klar? I skal også tænke på tiden. Ja. Godt, Bo! Super! Er det dig, der hiver ind alene, Henrik? Det er det vel til start, eller hvad? Bo, du siger til, at du er klar! Skal jeg hægte den af, den der, den sidste? Ja. Yes! Det er nogle rigtig vigtige nøgler, Bo han får hentet ud i kajakken. Det er dejligt at se den glæde på holdet. Bo, du bliver her. Du får noget nyt tøj på, og I andre følger efter. Det er fair nok, de får 2 nøgler for en kajaktur, når vi får 2 nøgler for en gyngetur. Det var super godt gået af Bo, og han vandt 2 nøgler. Og nu får I muligheden her for at vinde den sidste nøgle i den sidste duel for i dag, inden vi skal ned og have det helt store show i Skatkammeret. Nu er vi med igen. Vi har altså en chance for at få en nøgle, og så ser det fint ud, når vi når ind til tierne. Det er Jakob, der skal ind, og det er Henrik, der skal ind. Og det I skal, det er, at I skal op af en stige, der sidder på væggen. I skal faktisk selv lave den. Og så skal I op og hente en kode. Og den skal I så råbe herud til jeres hold. Og så er ligesom I kender det, så skal I lukke låsen op. Og så sidder den sidste nøgle derinde. Jakob og Henrik, ind med jer. Held og lykke. Kom så, Jakob. Det er da egentlig en møgvæg.
som jeg skal op af? Jo, men jeg kan da godt mærke, at der er meget på spil, og det er jo holdets sidste chance. Den der op, tag den nederste. Henrik, du har op. Du kan godt igen. Kom så. De er trætte nu. Nu er det bare svært at komme op. Ja. Ja, det er langt. Ja. Lad roligt pulsen ned. De er trætte nu. Kæft, de er trætte nu. Og des længere tiden går, des sværere bliver det. Ja, så presset er det her. Det er da helt vildt. Nej, det var det. Kom så, Wilson. Giv den en skalle. Kom så, Møller. Kom så, Møller! Kom så, Møller! Wilson! Rolig! Wilson, der hænger 2 ekstra rør til højre for dig! Rolig! Det er ikke rigtigt! Er der igen, eller? En gang til! Kom så, Wilson! Henrik, du er så tæt på. Er der igen? Pisse godt, det der, Wilson! Det er godt gået, Wilson! Det er fandme godt kæmpe det. Så kommer han op, og så ryger den ned først. Jeg tror ikke, jeg har haft så ondt i armene, siden dengang jeg var 15 og fandt ud af, at der var noget, der hed ugens rapport. Giv den et forsøg. Vi tror på dig! Tror på dig, Wilson! Det kan du! Du er så tæt på nu! Kom så, Wilson! Du er så tæt på, det fatter du ikke! Jeg tror på det, kom nu! Tro på den, giv den! Vi ved! Kom så, Wilson! Kom så! Vi gør det her! Du kan! Okay, kom ud! Kom ud! Jeg har det rigtig dårligt med at skulle opgive den opgave. Sikke en duel! Det var godt. Det var godt kæmpe. Og det var faktisk Wilson, godt gået. Wilson, han er færdig. Wilson, du gav alt, hvad du havde. Det er den vildeste duel i dag, vi overhovedet har set. Så godt gået til jer begge to. Prøv at se, om I kan få vejret, for nu løber vi ned til den aller sidste ting, og det er skatkammeret. Pas på 10 og pas på 2. Velkommen til Fort Boyards ultimative duel, Skatkammeret. Men vi skal jo til det. For at få adgang til Skatkammeret, ja, så skal man jo have 7 nøgler. Og har I ikke det, ja, så kan I købe jer til dem, I mangler. Men for hver nøgle, I mangler, så koster det tid. Og den trækker vi fra jeres tid, når I skal samle guld. Okay, skal vi få nøglerne, som I har vundet? Skal vi få dem i porten? Og som man kan se, ikke, så mangler de sjove hold. I mangler kun 1 nøgle. Den får I nu at passe på tid. Men jeres tid inde i Skatkammeret, den bliver reduceret. Sportsholdet, I mangler 4 nøgler. Dem får I nu her af pas på tid. Tak skal du have. Men man kan jo så sige, selvom I har været meget tæt på at få lidt flere nøgler, så har I ikke været gode nok. Og derfor så får I en ekstra straf, når guldet udløses. 2 fra jeres hold kommer bare ikke med fra start. Og I skal nu vælge de 2 personer, der skal stå stille i de første 60 sekunder af guldjagten. Ja. Vi tror, vi prøver med at vælge pigerne stå stille lidt, og så må vi se, om vi kan hive den lidt hjem. Jeg kan godt se, at det ser skidt ud for vores hold. Vi skal fandme give den gas. Vi har ikke vundet nu. Lige om lidt så går porten op,
og så skal I løse en fælles opgave. Jeg har et kort her over gulvet i skatkammeret. Der er 8 markeringer på det her kort, og det er vigtigt, I stiller jer præcis der, fordi så frigives guldet. Monique, tierne! Det her, det er jo den altafgørende dyst, og det er jo ret simpelt. Det hold, der samler mest guld, er det hold, der har vundet Fangerne på Fortet, og dermed også en plads i semifinalen. Men intet her på Fort Boyard er jo lige til. Så mens jeg lige åbner porten, så kan du rive den der i 2 stykker. Yep. Ja. Godt. Monique, tigerhoved! Den er altså ikke umulig. Den er overhovedet ikke umulig. Og er det dejligt at høre, at kampgejsten den fortsætter. Også hvor I skulle samle bojarder. Pas på tur, pas på tid. Lad os få den røde. Det er sgu ikke i orden. Det er ærgerligt, det er helt, der lige skal komme ind. Det var dårligt takket fra vores side, altså. Ja. Og så kan I se beløbet op på tavlen. 29.650 kroner til håndboldholdet. Det må jeg sige, det er så meget godt. Det er meget godt gået. Men lad os nu se, hvad det sjove hold har samlet sammen. Her kommer bojarderne fra de sjove hold. Og lad os se, hvad I har samlet ind i kroner. 24-25.000. Det er meget spændende. Ja, det er der ikke noget at gøre. Og 80 kroner. Med 2 mand i så lang tid, som det i virkeligheden var et helt minut, der er det altså fantastisk, at I nåede at skrabe næsten 30.000 kroner sammen. Lad os lige høre håndboldholdet. Hvem skal have alle jeres penge? Det skal Børnecancerfonden. De bliver glade for dem. Så Børnecancerfonden får 29.650 kroner. Tillykke med det. Det sjove hold, jeg har aldrig hørt nogen tale så meget i hele mit liv. Det må jeg sige. I kan tage hele vejen hjem i flyveren i morgen, fordi I er nemlig på vej hjem. I semifinalen, vi ser jer igen. Ja. Tak for god kamp til jer begge to. Vi ses. I den første semifinale kæmper de fantastiske 4 mod skuespillerne. De skal bare trumles. Simpelthen. Sådan der! Nej! Træk! Nej! Det er en frygtelig duel. Velkommen til tårnet og en mere moderne udgave af en vismand. Du skal råbe! Kom så, Jokke! Kom så, Jokke!